Jeg vil ønske dig en rigtig god grundlovsdag. Jeg kommer lige ud fra Skamlingsbanken, hvor jeg har holdt grundlovstale sammen med borgmester Jørgen Petersen, formand for den konservative byrådsgruppe Knud Erik Langhoff. De landspolitiske taler, det var medlem af Europaparlamentet for Dansk Folkeparti, Morten Messerschmidt. Det var landsformand for det konservative Folkeparti, Søren Pape Poulsen. Og så var det tidligere venstreminister Eva Kjer Hansen. Det var en både meget hyggelig og meget højtidelig dag. Dansk Folkeparti er så heldige, at vi allerede næste år har sikret os, at Peter Skov kommer og holder grundlovstale på Skamling. Så det der er jo god grund til at glæde os til, det er vores folketingsgruppeformand og tidligere retsordfører. Hvis du er så heldig som mig at være far, jamen så vil jeg også ønske dig en rigtig god farsdag. Vejret kan jo i hvert fald ikke være bedre. Under alle omstændigheder så håber jeg, at du nyder det gode vejr. Tak herfra.